Hej og velkommen til. Jeg vil lige vise jer her, hvordan I nemt og simpelt får udlignet jeres debitorer og jeres fakturaer. Når I nu modtager en faktura via banken, og I har fået indbetalingen, og der står forhåbentlig hvilket fakturanummer det er, så går I fakturer. Og når I går i fakturer, så får I alle jeres fakturer. Normalvis så kunne der godt være, at der er mange, så kan I lige sige, at jeg vil gerne se eksempelvis 100. Så får I alle jeres fakturer. Herinde, der kan I så vinge se kun udbetalte, og det vil sige, så får I kun dem, som I forventer at få penge fra. Når I har fået pengene via banken, sætter I flueben der, finder datoen for, hvornår har I fået pengene. Det har vi den 15. december. I det her tilfælde, og markerer betalt. Når I har gjort det, bogføres betalingen direkte på debitor og på banken. Og det vil sige, at I kan se her, hvornår den er betalt, og så kan I altid finde tilbage til den via jeres kontoudtog. God fornøjelse.